Jeg skal flytte, og det skal jeg allerede her den 1. maj, som nok er passeret, når I ser den her video. Jeg flytter til Odense, og skal altså flytte sammen med min kæreste Laura. Jeg glæder mig til at komme til dig på podcasten, så slipper jeg for alt den her transport. Jeg glæder mig til at komme til dig på min kammerat over i Odense. Jeg glæder mig til at komme til dig på min fodboldhold over i Odense. Ej, men der er nogle ting, jeg giver slip på her i Kolding, eller i hvert fald kommer længere væk fra, og jeg er sikker på, at det nok skal fungere det hele, og jeg er egentlig bare spændt. Jeg ved ikke, om jeg allerede sådan kan få en feeling i baggrunden af, at det er rodet. Det er rodet. Det er lidt flytterod, og så er det. Der er faktisk ikke så meget flytterod, det er faktisk bare mig, der roder. Jeg er heldigvis allerede et eller to skridt foran. Jeg har jo faktisk taget mig sammen for en gang skyld, og en masse tøj, som jeg har haft liggende, har jeg endelig fået sat til salg. Og brother, jeg har tjent mega godt på det, eller jeg har i hvert fald tjent nogle penge, som der bare lå i min kælder i flere år. Så sygt OP det der med ting, du ikke bruger at sætte dem til salg. Altså Jesus Christ, hvorfor har jeg gjort det noget før igen? Dovenskab. Så det klager jeg ikke over, og vil jeg i hvert fald ikke klage over, fordi det var faktisk det, jeg var mest nervøs for. Den her big boy sovesofa har jeg fået solgt super, super vigtigt, fordi jeg har været lidt dårlig med at sætte den til salg, det skal være ærligt at sige. Så det er sådan 5 dage siden, jeg satte den til salg, og den er heldigvis blevet solgt. Altså, jeg flytter sådan helt officielt den 1. maj, flytter jeg væk herfra. Men jeg fik den heldigvis solgt, og også til en god pris. Jeg har fået den solgt til 2.000 kroner, så det er super lækkert, og det sparer mig da nogle penge nu, når vi skal ud og købe nogle nye møbler, laver jeg. Og hun kommer selvfølgelig også til at være med i den her flyttevlog. Så ja, yeah, let's get going! Det blev fredag. Varmvognen er blevet hentet. Nu skal vi mod Odense, og så tænker jeg, at Laura, hun kan forklare lidt, hvad planen er i dag. Ja, tak. Det er jo lidt ligesom de gode gamle dage som blomstermand, det her. Vi er ankommet til Odense, og jeg har lovet, at du forklarer, hvad planen er i dag. Og vi har faktisk allerede lavet nogle ting inden, så du kan jo lige forklare lidt om det. Hvad har vi lavet? Vi har sgu da hentet altan-ting. Vi har hentet det, jeg prøvede at sige, det var, nu har vi hentet en havesofa til vores altan og et bord. Nu skal vi i IKEA og hente 500 ting. Vi er faktisk allerede ved IKEA. Very beautiful, actually. Vi ved alt, hvad vi skal have, udover at vi mangler et bord til Mufasa og Kevin. Nej, jo, hvad hedder jeg? Ja, Kevin. Han hedder Kevin. Ja, så skal vi pakke ud. De ser, hvad vi skal lave. Ja, de ser, hvad vi skal lave. Altså, hvad fanden må vi filme over det? Vi har fundet gardiner. Hvad har vi med for noget? Reoler. Ting til køkkenet har vi også fundet. Så det spiller indtil videre. Ja tak. IKEA var en succes. Vi er tilbage i lejligheden, og vi har fået alle tingene båret op nu. Så det eneste, vi egentlig mangler nu. Det eneste, vi mangler, det er sofaen. Og så er vi ikke færdige med at tage ting op, og så kan vi hygge os lige så stille og roligt med det. Nu skal vi tilbage til Kolding. Med varebilen. Tilbage turen til igen, fordi jeg skal spille fodboldkamp i morgen. Men dag 1 er færdig nu, og kæmpe succes. Venner, det er blevet lørdag nu, og jeg var til fodboldkamp. Jeg har slået mig lidt, så vi er lidt sådan ustabile, men vi overlever. Vi er gået i gang med at bygge lige så stille og roligt nu. Laura har jo været utrolig god og allerede været i gang herover med stole og lidt af hvert. Og nu er vi i gang med at bygge vores, hvad kalder man det? Toiletskab? Toiletskab, ja. Det er det, vi kalder det. Så det er lige nu det projekt. Og nu har Laura fået den rolle, at hun får lov til at vise altanen frem, fordi der har vi jo også hentet nogle ting. Herover der har vi fået en sofa, så vi kan slikke sol. Den passer så ikke helt, fordi Mathias har målt forkert. Okay. Så har vi fået sådan et lille lys her, jeg har fundet i dag. Det er rigtig godt. Her har vi fået et havesæt. Eller hvad hedder det? Havebord. Så vi mangler lige en masse planter, jeg er i gang med at gro derhjemme. En lyskæde, og så mangler vi sådan en, så folk ikke kan kigge. Jamen, jeg kan ikke tage så meget credit derude fra det. Jeg kan ikke tage så meget credit for altanen derude, desværre. Men det er Laura, der har fundet det, vi havde over i hjørnet, brugt. Så flytterodet er officielt startet, og nu skal vi have bygget det der. Og det er igen, det er lidt svært for mig, må jeg være lidt sige. Nå, folkens, jeg har slået mig jo. Jeg har vredet rundt her ved underben. Der var lige en han var faktisk ikke så fed igen, men der var virkelig mange tyggepoller. Han landede sgu lige på mit underben. Så det er sådan lidt, jeg kan ikke rigtig vride, men det så slet ikke så dramatisk ud, som jeg tror. Så drikker jeg milkshake, og Mathias han er også bare naboen, og Lund Hammer. Fik du en? Var det søde? Toiletskabet er så godt som done. Vi mangler egentlig bare lige at få nogle ben på dernede, og så skal det bores ind. Men vi har ikke lige nogen boremaskine i dag, så det ordner vi senere. Nu får vi lige sat hylderne ind, lige får ordnet det hele på nær fødderne selvfølgelig. Og der er fremskridt. Nu er den næste opgave for os, det er ikke at lave for meget rod mellem alle de her
Wow, hvordan gjorde den det der? Det har vi vist, det var bare alle de her skruer her, der skal vi måske lige have puttet i en pose. Det sådan er til toiletskabet, tror jeg. Men det er fint. Så er vi næsten dumme med den jo. Og lidt timer senere, så er vi blevet færdige med endnu mere. Og jeg tror også, vi er færdige for i dag. Er vi ikke færdige for i dag? Vi har fået bygget vores lækre spisebord, som kommer til at se sådan noget. Jeg ved godt, I tænker, at det går nok stort til Laura, ja. Men det er faktisk fordi, det er foldet ud nu. Sygt smart. Så når vi skal få nogen forbi, så har vi lige de her ekstra plader, man putter ind. Ja, når du spørger Laura, ja, så er det bare de her to herude, der bare putter sammen. Og nu skal vi tilbage til Kolding, fordi at jeg har fået solgt en sofa, og den skal vi have splittet om. Og så være klar til, at de kommer og henter den i morgen. Og så tror jeg, det næste, I kommer til at se for mig, det er nok, at jeg pakker hjemme i Kolding. Ja, tak. Så blev det lige pludselig mandag, og vi står i stuen lige nu, og den gode nyhed er, at jeg kan stå her, fordi at sofaen er blevet hentet. Så det er lækkert, så er den ligesom ud af verden, og jeg fik 2.000 kroner for den. Det tager jeg nu egentlig gerne, når jeg købte den for 2 år siden for 5.000, tror jeg det var. Så det synes jeg egentlig var en okay deal. Den dårlige nyhed, jeg har, det er, at i dag skulle jeg have lavet sygt meget i forhold til lejligheden. Jeg har været ved lægen, og jeg har fundet ud af, at jeg har forstuet min ankel til fodboldkamp forleden. Så det giver fint nok mening, hvorfor jeg ikke lige kunne støtte på den forleden, hvor Laura og jeg, vi fik bygget ting. Det er sygt nederen, især lige i flytteperioden, fordi at jeg kunne da godt lige have brugt min ankel til noget her, lige omkring det. Lol. Heldigvis onsdag, hvor vi skal til Odense, der er det ikke noget problem, fordi at JK og Mørns kommer og hjælper, så det er sygt lækkert. Men i forhold til Kolding her i lejligheden her, det er lidt skidt, fordi igen, jeg har fået at vide, at jeg lige skulle hvile resten af dagen på den. Det siger jeg, mens jeg står og støtter på den lige nu, så det er jo ikke super smart. Så jeg valgte at udnytte dagen ved at prøve at lave noget YouTube, prøve at arbejde lidt fremad, så jeg kun lige kunne fokusere på flytning her de næste par dage. Næste opgave, det er, at vi skal sætte spisebordet til salg, som står lige herovre. Og det har jeg ikke fået sat til salg af ren dovenskab. Det var en lang update her på mandagen her, hvor der jo faktisk ikke er sket en skid, så det er jo super nice. En af de ting ved at flytte ud af den her lejlighed, jeg har været allermest spændt på, det er den her væg. Jeg har altså sat dem her op med superlim. Jeg skal lige sige, at jeg fik tilladelse af min far, altså ejeren af lejligheden, til at gøre det. Og så sagde han så lidt om, altså Mathias, du skal alligevel bruge dig noget tid. Hvis det tager skade, så tager vi det til den tid. Nu er jeg spændt på at se, hvor meget skade det har taget. Det kommer sikkert til at koste lidt, men it is what it is. Det har gavnet godt i et halvandet års tid, trods alt. Ja, og så skulle der egentlig bare pakkes ned. Jeg havde jo formiddagen til det kun at skulle pakke en hel lejlighed ned, og det er kun mig, der kan vente så lang tid. Men det køkkenet skulle pakkes ned, hele mit udstyr skulle pakkes ned, skrivebordet skulle rives fra hinanden, og lidt af hvert. Men jeg fik nogenlunde ordnet det i hvert fald, og ja, jeg afslutter så med, at jeg lå som om, jeg altså sådan en high school movie, hvor man sådan forlader stedet sådan. Ja, jeg skal faktisk få rigtig meget af her, når jeg lige tænker over det. Strong guy. Nogle timer senere, Laura er kommet til Kolding. Og det her, det larmer rigtig meget. Og så har vi brugt alt ud i varebilen, som I kan se herinde. Vi har lige fået hentet sofa, bare. Og så ligger alt mit skrivebord og alt muligt andet. Og så nu. Nu skal vi til lejligheden. Og så venter JK og Møns på os. Og så skal vi have brugt alt ind. Så ja, det var bare lidt opdaget, fordi vi har stresset lidt, så jeg har ikke lige fået filmet så meget, men yes! What up? Wow! What up? Jeg har taget flyttemanden med, hvad hedder du? Mikkel? Jeg har taget Mikkel med. Der er officielt dukket assistance op. Ja tak! I dag er det Mørens fødselsdag. Drengene holder fyraften. De har kæmpet hårdt. Nu får de pits. Jack er dumme med 75 Hard Channels. Han nyder det på sin fødselsdag. Mørens også done med 75 Hard. Efter 4 dage. Og vi har fået en ekstra pizza, fordi de ikke kunne finde ud af at give mig dressing, fordi jeg kan lide dressing, så det er jo også lækkert. Alt er godt. Undtagen lejligheden. Ligner lort. Drengene er taget hjem nu, så nu er planen, at jeg lige skal have bordet mit skrivebord på plads. Hov, det kan jeg se. Jo, det kan I da. Fedt. Det skal lige bores på plads, og så skal vi lige have ordnet sengen, fordi vi skal lige bore lidt i forhold til der, i forhold til naboer selvfølgelig. Og så skal vi tilbage mod Kolding med varebilen, og så tilbage igen i min egen bil. Så det bliver lidt, selvfølgelig 2 timer at bores på det, men så er der det. Vi siger tak til Joko. Vi siger tak til Mørens. Tak til Joko for at kunne rive pappe i stykker, og vi siger tak til Mørens for at bære de tunge ting, selvfølgelig. Ja, tak. Morgen folkens, det er blevet torsdag, klokken er lidt over 8 om morgenen, og jeg har heldigvis hele dagen i dag til at få fikset de sidste ting. Vi skal have bygget sofaen selvfølgelig herude i stuen. I kan lige få et nogenlunde indblik, hvordan det ser ud. Vi var jo i går tilbage i Kolding med varevognen for at køre tilbage i min bil, hvor vi jo blandt andet fik Kevin med. Welcome, welcome Kevin, welcome. Jeg ved ikke, om den stadig lever. Vi skal jo til min sværeste opgave nu. Om jeg kan få sat de her 3 skærme op uden at skille ad. Jeg vil jo gerne undgå det, hvis jeg kan.
Det ved jeg bare ikke, om jeg kan. Jeg har faktisk fået sat mit setup nogenlunde op. Der mangler lige nogle stik og lidt af hvert, og jeg mangler også at sætte PlayStation op. Men det er i hvert fald okay nu. Projekt Byg en sofa alene er hermed startet. Altså, jeg tror faktisk ikke, at det er så tricky igen, fordi det er jo ikke sådan, du skal bygge sofa. Altså, du skal bare samle den, right? Ja, men vi kom i hvert fald i gang, og jeg synes egentlig, det gik okay. Jeg fik Laura til at hjælpe lidt senere end. Jeg mistede en skrue på vejen i tæppet, og brugte 45 minutter på at finde den. Det var jeg rigtig frustreret over. Men jeg fik samlet videre, og det gik godt, og så... ja. Og så er det lige pludselig 27 dage siden sidst jeg optog. Der er sket lidt, og jeg tror lidt, at vi var nået det punkt, hvor sådan mange af de store ting havde jeg jo lidt fået filmet. Men nu var vi også bare nået et punkt, hvor jeg var sådan lidt, fuck, det er noget lort, og skulle hele tiden putte kamera op for at bygge en ting, eller samle en ting, eller whatever. Så jeg tror bare, vi har gået amok og sørget for, sådan nogenlunde kom på plads. Det sidste, I så for mig, der byggede vi en sofa, og jeg kan jo hermed break om bag, selvom det nok var ret oplagt. At sofaen er bygget, by the way, jeg sidder også i shorts, det var lige inden folk troede, jeg sidder underbukser. Apropos underbukser. Jeg har fået købt nye underbukser siden sidst. Nå, ja, så opdateringen er egentlig, at vi er godt og vel, jeg vil sige 90% på pladsen. Alle de svære, store ting er ordnet. Det siger jeg, by the way, imens at vores fjernsyn ikke er blevet sat op endnu. Ja, og det har stået sådan her i 20 dage nu, yes. Men vi skal runde flytteblokken af, og det skal vi med, at vi selvfølgelig skal til Kolding nu. Vi skal have gjort den ren, vi skal have ryddet det sidste ud. Men ja, vi skal til Kolding, vi skal runde den lejlighed af. I forhold til at vise mere i den her lejlighed, jeg vil gerne, men igen, man vil også gerne have den der mulighed for, at man sådan kan lave en lejlighedstur eller et eller andet. Så jeg tænker lige for nu, der holder vi sådan nogen begrænset. Men I kan da få et look af, hvordan vores stue, eller hvad man kalder det, enten med at se ud. Det må jo meget gerne rate, selvom det stadig er sådan lidt halvrute og så videre. Nej, prøv at, vi skal til Kolding. Let's go. Nu er vi altså ankommet til Kolding, og jeg tænker lige, at I skulle have en update i, hvordan den her lejlighed, den jo så ser ud lige nu. Så I får lige den gode gamle house-tour, som I jo også gjorde for halvandet års tid siden, men gangen sådan her. Toilettet, det var jo mit gamle kontor, og som I kan se... Det her, det er jo så efter resultatet på de her puder. Jeg kan ikke huske, om jeg har filmet det, men... I kan jo nogenlunde genkende det på en eller anden måde, hvis man kigger her. Det ser også lidt mærkeligt ud, når gulvtæppet ikke er. Har jeg alle de her ting liggende stadig her? Nå, okay. Stuen ser således ud, og det eneste, jeg skal have med, det er den her. Det derovre, det er desværre ikke blevet solgt, så jeg ved ikke lige, hvad jeg gør med det. Om jeg bare lægger op på Facebook Marketplace, det kan blive hentet gratis, så må folk komme og hente det. Og soveværelse har vi jo selvfølgelig også, og igen, der er jo ikke så meget. Det er jo egentlig bare igen en masse små ting. Jo, jeg har jo selvfølgelig stadig mit klamme fede skab. Grunden til, at jeg siger... Klamme, fede skab. Jeg lyver ikke, og jeg overdriver heller ikke, når jeg siger, at jeg har skrevet med over. Jeg har i hvert fald lyst til at sige 150 mennesker omkring det her skab. Så jeg er allerede ved at gå amok. Altså sådan, det har været alt muligt. Jeg købte ligesom to små kasser, hvor jeg ligesom bare kunne have alt mit sådan rester med til Odense. Så det blev lige pakket ned selvfølgelig. Dag 2! Og det er også den officielt sidste dag i den her lejlighed. Vi har nået rigtig, rigtig meget. Siden I så sidst, der kom min mor og far forbi. Fordi jeg åbenbart ikke kan klare mig selv. Og så har jeg jo også lært fra det, at der var tydeligvis meget mere, end hvad jeg lige regnede med. Og det tog længere tid, end jeg gjorde. Så ja, jeg sov i Kolding, men... Worth it. Nu skal I bare se, hvor langt vi egentlig er kommet. Her har vi soveværelset. Det er fuldstændig ryddet, og skabet er også blevet hentet. Og det samme kan man egentlig sige om stuen. Der er lige det her over, som tv-bord. Det samme kan vi sige om køkkenet. Køkkenet er fandme også blevet ordnet, og det er blevet vasket, og det er blevet gjort deler. Jamen, det ser så lækkert ud nu. Jeg tror aldrig, jeg har set lejligheden til sådan ud, faktisk. Ja, så har vi kontoret. Vores taktik har været at rykke alt fra kælderen op i det her kontor her. Og så skal vi på forbrænding med det sidste. Så kælderen er også tom. Altså, vi kan lige gå ned og se det, hvis det skulle være. Velkommen til min kælder, som er blevet fuldstændig tømt ud. Jeg havde en fryser stående herover, som vi også, eller som min far handlede, som vi så også har fået på forbrænding nu. Der var desværre ingen, der gad at hente den, sådan at rive. Det er ikke fordi, jeg ligefrem kommer til at savne det afsted. Det var virkelig noget lort at skulle gå herned for at hente ting i fryseren. Jeg har også mit tøjstativ til at stå og tørre her, fordi at der kører noget vandrør eller den her igennem, så det er sundt nok at... Værhen. Jeg tror, det er sådan noget med, at der er blevet lavet et eller andet, som gør, at man tænker sig godt kunne have i værelse her. Ja, hej hej, kælder jeg. Ja, jeg skal da gå og leve uden dig. Mit far, han er om en halv time, og der skal vi rykke alle tingene ud. Så jeg tænker, det her, det bliver farvel til lejligheden. Så skal man sige farvel til det første sted, man flytter ud, og... Det er jo ikke, fordi det skal være så deep, men masser af gode minder.
er blevet skabt. Så vi siger farvel til den smukke, smukke lejlighed i Kolding. Overraskende nok, så i den tid, jeg har boet her, faktisk ingen klager overhovedet fra naboerne, eller dem, der bor over mig, eller noget som helst. Så det har faktisk været ret lækkert. Altså sådan i forhold til, at jeg måske om natten nogle gange måske har råblet, hvis jeg spillede, eller et eller andet. Og så tror jeg, at det næste klip, især mig, er, når jeg er tilbage i Odense, fordi vi selvfølgelig skal til at have rundet den her flyttevlog af endelig. Ja, og lad os gøre det med voiceover, fordi det passer mig bedst lige nu. Jeg beklager selvfølgelig, at flyttevloggen er blevet trukket rigtig langt ud. Jeg tror, jeg har været lidt i tvivl om, hvornår man er færdig med at optage en flyttevlog, så er det bare blevet trukket længere og længere ud. Men jeg håber, I nød den, og I må jo selvfølgelig altid gerne skrive noget kommentar for, hvad I synes. Smid an et like, og så lad mig høre, hvad I generelt set vil se på den her kanal. Jeg skal gerne til at uploade lidt mere på den, så det kunne være lækkert at høre nogle idéer fra jer derude. Ellers så subscribe, hvis I er nye. Smid et like, og så ses vi bare i næste video. Peace.